talentfulde sangere. Men måske det hjælper, hvis de står sammen. Det er i hvert fald blevet tid til, at det første gospelkor skal på scenen. De hedder Sound of Gospel. Sige halleluja! Jeg vil være med! Ved I, hvad jeg rigtig godt kunne tænke mig? Det var et gospelkor, der sang, hvor de alle sammen så skide sure ud. Om det der med halleluja, vi har fundet Jesus, og hurra, hvor er jeg glad, ikke? Det er et stereotyp, og det irriterer mig helvede til. Det er da det handler om for pokker. Præcis. Jeg begynder at forstå det her med at finde Gud i musikken. Det må jeg indrømme. Jeg begynder langsomt at forstå det. Jamen lad mig så starte i den store lyseslukkerafdeling med et happy-go-lucky-smil på nej tak til mig. Jeres stemmer er bare super. I er super, super, super. Og så er det et kæmpe ja. Ja, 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 ja. Jeg er genfødt. Ja, det er så godt. Ja. Sound of Gospel blæste salen omkuld. Der er meget at leve op til for Gentofte Gospel, men de må vente lidt, inden de skal forsøge at overbevise dommerne om, at de også fortjener en plads videre.